Det er blevet sommer udenfor, eller det er i hvert fald blevet 25 grader, og hvad kan man gøre, når det er så varmt? Man kan lege med tøris! Wow! Nå ja, så er vi forresten også Hans Peter med i dag, og Christoffer bag kameraet. Det her, det er tøris, og det er cirka minus 90 grader. Og vi skal lave nogle vilde eksperimenter med tøris. Hvis du i forvejen følger meget med på min kanal, så ved du også, at vi har serien, der hedder Katte Sodastreams. Og det der er i de her patroner, der bliver brugt til at sodastreame, det er nogenlunde det samme som tøris. Vi kan lige prøve at trykke noget af det ud i et viskestykke, så I kan se, hvordan det ser ud. Det er også noget iskoldt noget. Så det er nogenlunde det samme, som vi har i den her kasse. Her i, der er der bare 10-12 kilo. Det første eksperiment, vi skal prøve, der tænker jeg, at vi lægger noget frugt ned i det her tøris, fordi så skulle det blive stivfrost, når man skulle kunne splintre det med en hammer. Lad os komme i gang. Så er det tid til at smide en god, solid håndfuld ned i den her vand. Lad os se, hvad der sker. Så lægger vi den her appelsin ned sammen med. Prøv at lægge den ned i selve tørisen. Så er den lagt ned i. Det kan være, det går lidt hurtigere så. Ja. Imens appelsinen den køler ned, så tænker jeg, at vi skal prøve et andet eksperiment. Tøris, det er jo rigtig koldt, så det er nemt ved at få lunken vand til at boble. Så det der sker, hvis det er, at man hælder noget sæbe i, det er, at der kommer masse sæbe boble ud af det, fordi det har fået den der reaktion. HP, bare hælde noget sæbe i. Så prøver vi at smide noget tøris i nu. Og så kan man lige. Og nu tilbage til det første eksperiment, vi var i gang med den her appelsin. Christoffer, jeg tænker, om du vil have lov til at prøve at se, om du kan smadre den. Ja, det kan jeg godt. Så lad os prøve. Succes. Jeg har den her monster stående, som egentlig bare har stået udenfor hele dagen, så den er godt varm. Den tænker jeg, at vi skal se, om den kan køles ned med det her tørre is, så man rent faktisk kan drikke det. Imens den her monster den køler ned, så tænker jeg, at vi skal gå videre til et andet eksperiment. Lige her, der har vi en 2 liters flaske fyldt med varmt vand, og ved siden af, der har vi selvfølgelig noget tøris, som vi bruger til alle eksperimenter i den her video. Vi har tænkt os at hælde tørisen ned til det varme vand, for det der sker, når koldt og varmt det mødes, det er, at luften den udvider sig, og dermed så vil luften gerne ud af flasken. Vi sætter låget på, hvilket betyder, at luften ikke kan komme ud, så flasken den ender med at eksplodere. Lad os komme i gang. Okay, det første forsøg, det gik ikke helt så godt, som vi havde håbet på, så vi giver det et forsøg mere. Okay, anden gang fungerede heller ikke, så vi tænker, at tredje gang, det er lykkens gang. Lad os prøve med en mindre flaske. Okay, det var sindssygt det der. Tredje gang, det var vel lykkens gang. Okay, nu tænker jeg, at vi skal tilbage til den monster og se, om den er blevet kølt ned i mellemtiden. Okay, den føles kold. Den er rigtig kold. Nu tænker jeg, at vi skal til det allersidste eksperiment, hvor vi skal lave en masse røg. Det sidste, vi skal lave nu, det er, at vi laver en kæmpe røgsky. Alt det resterende, vi har af det her tøris, hvad er der her? 7-8 kilo. Det hælder vi ned i noget brandvarmt vand, vi har stået med i en balje lige herovre. Og så skal du gerne give en ordentlig røgsky. 3, 2, 1. Hvor er det vildt, mand. Tusind tak, fordi du så med på den her video med vilde eksperimenter med tøris. Hvis du kunne tænke dig at se en part 2, så husk at give videoen et like og abonner lige hernede. Du kan også trykke på klokken, hvis du vil have notifikationer, hver gang jeg uploader en video. Så er der ikke så meget tilbage at sige over med Instagram og Snapchat, der står heroppe, og dem kan I gå ind og følge, hvis I vil gøre mig glad. Og så ses vi igen i den næste video. Og indtil da, så peace! Bow, bow, bow.